Og så tegner vi en streg hele vejen derop. Nå, det var også det at tænke på. Ja. Så Skal det være en lige streg? Ja, det skal være en meget lige streg, for det er den, jeg skal klippe efter. Eller skære efter. Sådan. Og så der her. Sådan. Og så har jeg sådan lidt til at skære på. Ja. Så vi ikke skærer Ikke ned i farligt bordet. kniv. Ikke? Ja. Og den er der kun voksne, der må. Yes. Ikke? Kun Det- voksne. Ja. Nogle får lov, men det bliver meget farligt. Ja, det er for farligt. Sådan. Så skal jeg sådan her. Og så skærer jeg her. Sådan. Okay, det tager virkelig nemt for voksne. Og så Det er ikke nemt for børn. sådan. Yes. Og så låser jeg den lige igen. Og så har vi sådan der. Så har har vi... vi den første. Og der skal lige klippe af med saksen. Jeg har ikke fået Hvis man ødelægger en kat, så kan man ikke opdage. Nej. Det kan man ikke. Så bliver den helt forkert. Ja. Så Og nu skal har vi have vi- lavet en til. Nej, vi skal have en til. Jamen, vi skal jo have jamen, den er ikke helt færdig med målene jo. Kan du huske det? Nå, målebånd. Sådan. Vi skal jo måle den. Nå, måle. Nu kan vi bruge den her. Vi har jo det hvide også.